Det kan jo ikke hende hænge sig uden at have en grund til det, og jeg vil da antage, at jeg allerede i den alder var plaget af en såkaldt manisk depressiv sindssygdom, og er det jo et grænsetilfælde, helt sindssyg er jeg jo ikke. Men det depressive elementet har været meget stærkt til stede allerede på det tidspunkt. Hvis vi nu skulle foregripe noget af den selvbiografien din, så kan vi jo minne om, at du kom til verden.